Lasse, du er tilbage efter corona. Yes. Hjemmesendt og tilbage igen. Hvad er det værste, du har oplevet ved at have hjemmeundervisning og teamundervisning? Jamen, det er jo nok det med, at du ikke får den fysisk kontakt med dine venner og så videre, og du sidder herhjemme, og det bliver måske lidt kedeligt over 3 måneder i streg. Ja. Hvis du skal sige noget positivt over perioden her, hvad vil du så pege på? Det er, at du kan lægge din egen, hvornår du vil lave tingene, og det er det selvfølgelig derhjemme, og du sådan kan stå op en minut, 2 minutter før et time og så videre. Ja. Hvordan tror du resten af skoleåret bliver? Tror du, det bliver normal tid igen, eller hvad håber du, kan jeg også spørge dig om? Jeg håber da på, at vi kan få lov til at være heroppe i skolen i stedet for derhjemme, for det bliver da kedeligt til sidst. Men det... Ja, det ved jeg ikke. Vi må krydse fingre. Ja. Tak skal du have, Lasse. Mia Maj og Dea fra 10. klasse på 10 Campus. Nu er I tilbage. Første skoledag efter nedlukning, han har sagt. Hvordan er det at være tilbage? Det er meget rart at være tilbage i hvert fald. Ja, det er rart at være social igen og kunne se sine venner. Hvad har været det værste ved alt det her teamsundervisning og at være hjemme? Det er nok det der med, at man ikke sådan kan se sine venner, som man kan nu. Altså at kan være sammen socialt og sådan. Mm. Ja, og så skulle lave alt online. Ja. Man bliver meget træt af det. Ja. Har der været nogle gode ting ved det? Det er nok det der med, at man sådan kan sove meget længere, end hvad man kan, når man sådan skal rigtig i skolen. Ja, og hvis man er ligesom mig, som der godt kan lide at være alene, så er det rart, at man kan få en masse alenetid. Har det fungeret okay, det her teamsundervisning? Ja, det... Altså, det har gået, ja. Som det nu har gået, og vi har da heller ikke været ekstremt bagud, men nej. Der er nogen, der synes, at indlæringen bliver en del sværere online. Okay, så alt i alt, så er det dejligt at være tilbage. Ja. Tak skal I have. Philip, så er du tilbage? Ja. Hvis du skal se tilbage på den sidste tid, hvor I har haft hjemmeundervisning, hvad har været det værste ved det? Det er, at man blev lidt mere doven, fordi man bare havde hjemme lidt, gjorde det kedeligt, om man manglede sine venner og sådan noget, det sociale og sådan noget. Hvad har så været det allerbedste? Det er, at man kunne se sine kammerater og komme ud og ja, lave lidt andet, end bare være derhjemme. Ja. Er det godt at være tilbage igen? Ja, det synes jeg. Så du håber ikke, der kommer en bølge 3? Nej, det håber jeg fandme ikke. Det håber jeg ikke. Nej. Vi krydser fingre? Ja.